Yo, what's up, Widgets og Boys? Det her, det er Call of Duty World War 2. Jeg har ikke spillet det i et pænt stykke tid. Jeg sidder på Xboxen. Chiller den af. Okay! Okay, one for one. Vi kan acceptere det. Vi skal lige huske på, at jeg er i elendig form på Xboxen. Jeg spiller så meget Fortnite, at jeg har fuldstændig forsømt min Xbox. Jeg har egentlig også forsømt min PlayStation og min Nintendo Switch. Og min 3DS og min Vita. Og alle andre konsoller. Så jeg er rusten. I'm rusty, okay guys? Så I bliver nødt til lige at tilgive mig, hvis nu er et gameplay, det ikke er sådan helt top notch. Hvad sker der her? Prefire. Ja tak, prefire into the headshot. Fordi that's what we do. Okay. God save, vi er lidt presset her. Han var blind, ham der. Han var død, ham der. Det er lidt pres. Okay, der er en over mig, tror jeg. Det er ret hurtigt blevet til et camper game, det her, men det er fordi, jeg ved, der er en lige over mig. Som de ikke har fået dræbt. And it sucks, fordi at jeg har ikke... Der er alt for mange vinkler! Over mig, her! Okay, udmærket start! What the hell, boys? Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre, når vi får sådan en start her? Okay, sikkert. I found my target. Double kill måske. Vi tager det enkelt. Det er fint nok. Og så har vi sådan et eller andet her. Det er sådan noget strafing, halløj. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan man sætter det. Og får jeg selv lov til at styre den? Nice! Got them kills! Udmærket. Okay, det var grineren. Okay, hvad sker der? Vanvittig start. Jeg ved slet ikke, hvordan man kan få sin drømmestart. Jesus Christ, det var nice. Ved du hvad, min score? Okay, 11-3. Jeg kommer tilbage, banker rusten af, og så er vi bare motherfucking i gang. Let's motherfucking go, go, go. Altså, det er vanvittigt. Nu kan det kun gå dårligere herfra. Går du den anden vej? Okay, jeg har en i røven. Jeg har en i røven. Jeg prøver at snyde mig. Jeg kunne bare mærke, at jeg havde alt for mange på mig der. Jeg prøvede at overleve. Det var sådan det bedste scenarie, det var bare, at jeg ikke døde. For der var virkelig mange på mig, der kunne mærke. Lad os se. Hello! Fik en af dem. Kingslayeren der, okay. Så det var the top dog på det andet hold, jeg lige fik der. Det er også vigtigt. Det er også en sejr, hvad skal der have? Is there beatballs in here? Jeg prøver at løbe den her sneaky vej udenom, se om vi kan fange nogen med ryggen til, eller siden til, eller bare ham der. Okay. Der var en der var på vej bagved. Hey, stop lige og lader. Kæft, de er faktisk svært at se op imod klipperne. Det gør det, og derfor de kunne se mig, da jeg sad i det drømmespot der. Alright, nice. Det er altså så vildt, som stor en del af det her spil, som er map awareness. Altså, hvor man bare sådan bevæger sig hen på kortet. Det er en kæmpe del af det spil her. Det er helt vildt, hvor meget det har at sige. Hvor du placerer dig. Jeg ved ikke helt, hvor vi er på vej hen, og jeg er bange for, at vi har nogen i røven. The fuck? Jeg vidste, jeg havde nogen tæt på mig. Okay, jeg var ikke klar, at han bogstaveligt talt stod ved siden af mig. Og han løb rundt med en gun om der. Han blev mishandlet. Jeg fik ikke engang killet. But what if we fik juicy assist points alligevel. Let's run up her. No one. Er vi løbet forbi nogen? Okay, der er nogen højt op. Så ser vi kan nade ham. We got company. Grimme tysker fik os. Jeg hatte de render rundt med. God damn, they ugly. They fucking. Det var en kugle! Ham den første han fik en kugle! Weapon level up, nice. Ham den første han fik en kugle, det var det der skulle så få han døde. Jeg tror han der bare den sad i brystet. Han var æderen med slidt. Ups, så står han der. Har vi ikke lyst til at fight. Ikke herfra, han står bare sigt der. Lad os prøve at løbe ind bagved dem i stedet. Okay, de nader, så de ved der er nogen på vej herinde. Fuck det, vi netop. Han har shot i ham der. Vi fik en. Okay, damn, jeg så ikke, der var en nade foran mig. Jeg var så optaget af, om min nade den ramte noget af det, med at jeg selv blev ramt af en nade. That was very dumb.
Dum diddy dum dum dum. Altså, jeg kan ikke rigtig klage. Jeg synes, vi er så godt med her. Så vi får kills. Hvad laver ham der? Hopper han ned i en røgsky? What the hell? Hvad var det? Jeg ved ikke, hvad det der var. Det har jeg aldrig set før. Der er selvfølgelig også kommet nogle opdateringer, siden jeg spillede det spil her. Jeg ved ikke lige, hvad det betød. Han hoppede ned, og så lavede han en røgsky. Jeg aner ikke, hvad det var. Men det er så crazy, jo. It looked crazy. Alright, har vi egentlig gang i en lille killstreak? Hvad to kills har vi det? To kills. Var det tre kills? Kingslayer. Enemy mortar fire incoming. I cannot complain. Oh, nej. Gå videre med på den. Jeg skulle lade min gun, og jeg havde Nate bag mig og to fjender foran mig, og jeg var slidt i forvejen. Det er ikke et good look. Altså, hvor er ham der? Hvor er han der i hvert fald lige det? Wow, to mere. Det er gangen op. De var hele crewet. Vi taber rent faktisk den her. Altså, det er ikke min skyld, hvis vi taber den her. I'm just saying, jeg gør hvad jeg kan. Jeg gør hvad jeg motherfucking kan. Vi fik drømmestarten. Fik killstreaks. Alt var godt. Så døde det lidt. Det døde ikke, vil jeg ikke sige. Overhovedet. Det døde ikke. Det gik bare mindre hurtigt i forhold til drømmestarten. Jeg ved, du er her et eller andet sted. Eller hvad? Vi har mates heroppe. Er vi ved at bytte spawn? Eller hvad sker der? Wow, jeg blev ramt der i hvert fald. Jeg vidste, han kom rundt om. Okay, det er fint. Vi når bare lige en iskold førsteplads her. 21... Hvad? 21-12? Det er sgu i orden. Ej, I kan selvfølgelig ikke se deathene, men 21-12. Det er eddermame i orden. Godt tilfreds med det første game. Lad os lige prøve at tage et til. Jesus, det var eddermame i orden. Vi blev faktisk top fragger. Selv på det andet hold kunne de ikke følge med. Not bad. Jeg bliver nødt til at sige, at det føles sådan rimelig goddamn fabulous, at man kan... Man kan være AFK i det her spil i sådan en halv år eller sådan noget, og så komme tilbage og så gå direkte ind og blive top fragger. Jesus Christ, det er lidt ligesom cykel. Heldigvis, når man har smidt så mange timer i Call of Duty på konsol, så er det lidt ligesom at cykle, hvor man kan komme tilbage og så lade sådan... Så muscle memory, det kommer sådan ret hurtigt tilbage, og så kører det bare igen. Det er jeg glad for. Jeg er glad for, at det kommer så hurtigt tilbage. Så det er ret lækkert. Lad os se, om der er nogen, der står her. Okay, så vi kører en anden klasse nu. En klasse, der har double explosive. Og det skal vi lige huske at udnytte. Buddy! Hvad laver du? Buddy! Why are you running with a sniper like that? Det var skidt det der. That was very shite. Very shite. Jeg kastede en nade lige dengang ham der dude, han løb ned til mig. Altså, så skal man også tabe den fight. Og det gjorde jeg. Så er det all good. Hallo? Buddy! What you doing? Jeg fanger sådan nogle stykker med ryggen til. Lad os lige tjekke vores egen ryg. Så får vi ikke lige pludselig bliver fanget. Okay, du er med. Headshot! Ja tak. You did. Jeg tror også lige, jeg hader det her sted, fordi de kan komme fra to steder. Ja, så kan de også komme bagfra selvfølgelig. Men den her sti her, den leder op i sådan et sådan kryds her, hvor de nemt kan komme fra begge sider, og det hader jeg lidt. Hvor mange kills er vi på? 2 i streg. Okay, det er ikke fordi vi sådan ligefrem skal gemme på den her killstreak. Vi kan godt spille lidt mag også. Lad os bare prøve det. Nate. What the hell? Okay, what the fuck, man? Get wrecked. Det er det, jeg siger. Wrecked from behind, man. Det er ikke noget nyt. Jeg synes, jeg så et eller andet her. Hvem er det, der har sådan en minimap-ting? Er det mig, der gør det? Jeg kan se fjender, inden de sådan kommer tæt på, eller hvad er det for noget? Er det mig, der kan det? Recon aircraft observed. Uh-oh. Er der en anden? Nej, min baby mig i hvert fald. Nate. See ya. Bare ind med Nate, og så ud igen. Nu flanker vi dem hele vejen rundt her. Yes, sir. Get flanked. Det er mig, der kan se på minimap. Jeg kan se fjenders aim, eller sådan et eller andet. De skyder, eller når jeg skyder, det skal jeg slet have tjekket. Hvad er det for en crazy feature? Jeg kan også se, at de har lavet lidt af abilities om med. High ground. Ligesom Fortnite. It's all about the high ground. High ground er faktisk også vanvittigt i Call of Duty. Der er bare ikke så meget af det, men det er også fordi det er så OP. Hvis man står op og kigger ned, det er umuligt.
især på konsol, der skal til sådan at kigge op af det virkelig godt. Alright. Så er vi ved den samme skillevej igen. Heldigvis har vi et OP Close Combat våben. Ej, jeg skulle kaste nade. Selvfølgelig kaster jeg ikke nade den her gang, og der står de bare sådan to i sådan en klynge deroppe. Der kunne jeg nemlig have fået et par styks. Lad os check high ground. Tror du kigger dernede, fordi der er nogen? Jeg vil gerne lige bruge grenade. Se om der sker noget. Okay, Jesus! Spotted from afar. Kom nu lige, Johnny boy. Vi skal i gang i det game her. Vi skal i gang. Jeg føler ikke rigtigt, vi har ramt den, det game her. Jeg føler ikke rigtigt, vi har levet op til hypen. Jeg føler til gengæld, vi har mødt nogle stykker bagfra. Vi havde med på nogle nemme kills bagfra. Det er sygt, når man dræber en med den her klasse, så pinger han. Og så kan du se folk omkring ham på minimappet, når du har skudt ham. Det er jo vanvittigt. Det var OP as fuck. Hvis du spørger mig. Åh, oh, der skal vi ikke sigte den. Det her våben, det er godt tæt på. Ikke på afstand. Kommer I flere? Vi så nader. I'm gonna nade that shit. Det er ligesom at få brugt de her nades. Der er en til derovre i hvert fald. Han blev kun skadet. Han fik ham der, fik ham der. Okay, der er flere. Der er flere. Ej, ikke shotgun. Det er det værste, vi kan møde i The Trenches, når vi går tæt på folk. Det er virkelig shotgun. Den mishandler folk, hvis ikke man passer på. Som i serious mishandling. Bare prøv at nade dog igen. Jeg tror, der kommer nogle stykker over hele tiden. Lad os gå rundt om. No kills. Der kommer en bagfra. I saw you. Jeg kan se en skygge også. Double kill. Og så kommer der en bagfra. Kom nu, team. Jeg kan ikke pille dem alle sammen, mand. Kom nu lige. Der er en her. Jeg så ham på mappet. Boys. Okay, pas på lige ud. Der er helt sikkert nogen, der kommer hernede nu. Lige heroppe i krydset. Okay, der er helt sikkert nogen her. Yes, der var os. Prøv bare lige at komme rundt om. Præcis. Og der er en over her, kan jeg se. Det er så for sindssygt, at minimappet det pinger, når man skyder en. Jeg vil gerne løbe ud. Han løbet rundt efter mig. Altså, der er en her. Eller så er han lige blevet skudt. Jeg sagde det. Okay, det er bare spammerino. Okay. It's about to get rapey in her. Oh, hvorfor den side? That is the question. Okay, der var mate der. Jeg vidste! Øjeblikket, jeg så maten, der vendte jeg mig om, fordi så vidste jeg, okay, så kommer de fra den anden side nu. Jeg nåede ikke vende mig om hurtigt nok. Sniped. Har jeg overhovedet plusscore den her gang? Det føles ikke som om, jeg har sådan en vanvittig game. Altså, det er okay i forhold til, hvor rusten jeg burde være, men jeg føler ikke, det er sådan en vanvittig game overhovedet. 0 killstreaks og sådan. Bare lige prøve den derovre. Ham sniperen der. Jeg hoppede, fordi jeg var bange for at blive sniped, og så blev jeg dræbt af ham, der kommer lige for. Så du skulle vel aldrig finde på at kunne komme her nu. Det kunne du. Det kunne du nemt finde på. Jeg har en mate deroppe, så er det nok ikke lige det, jeg skal gøre. Nu er det her game færdigt, men jeg havde virkelig lyst til at løbe hele vejen herinde, og så løbe herop. Flank ham, idioten, der har sniperen heroppe, vi får en til kill. Hype nok. Fordi jeg ved det, han står lige deroppe. Vi får en til, han står lige deroppe. Jeg ville så gerne have været oppe ved ham. Og vi fik ved med, hvor mange kills er det sidste, var det nice. Close game, men endnu et nederlag. Jeg var så tæt, jeg skød mig hele vejen hen til ham sniperen. Fik jeg 4 på vej hen til ham sniperen. Og han stod bare og kiggede ham, ville jeg helt sikkert også have kunne pille uden problemer, mand. Ellers lige gang i en killstreak, der er ærgerligt, spillet slutter der. God mother freaking damn it, man. Jeg havde lige gang i ting. Call of Duty, why you do me like that? Why you call of do me like that? Okay, easy first pass igen. Okay, vi var ikke topfragger, men vi havde den bedste KD, 19-9. Så yeah, good game igen. Jeg håber, I nyt den her World War 2 video. Vi ses forhåbentlig den næste. Boys, love you long time.